Eleven kan med en målrettet kommunikation etablere, gennemføre og afslutte det professionelle møde med borgere og pårørende, herunder inddrage relevante samarbejdspartnere. Lad os prøve at se nærmere på, hvad de faglige ord og vendinger i oplæringsmålet betyder. Målrettet kommunikation betyder, at du er god til at fortælle og forklare noget, så borgeren og borgerens pårørende har let ved at forstå det. Pårørende er borgerens familie og venner. Det professionelle møde er for eksempel, når du møder borgeren med respekt og anerkendelse, og hvor I taler om, hvordan det går med borgeren, og hvad I skal gøre for, at borgeren har det godt. Samarbejdspartnere er de andre faggrupper, som du samarbejder med og kan spørge til råds, for eksempel en fysioterapeut, ergoterapeut eller sygeplejerske.